New Moves Action Camp 2019. Fokusområde iværksætteri. Hvordan kan vi bruge metoden iværksætteri til at styrke energiske frivillige unges engagement? Der nedsættes et ung til ung task force, som består af unge i foreningen og som har til opgave at inspirere andre unge til at blive en del af foreningen. På den måde overføres den viden, de oplevelser og den værdi, som frivilligheden tilbyder, direkte til nye unge, som kan mærke værdien mere tydeligt. Der oprettes en pulje, som unge kan søge med forskellige spor, som sport, event, sociale aktiviteter og natur. Puljen kan søges af unge fra en forening, et projekt, en skole eller unge, som ikke er i en bestemt ramme. Fokus er derfor på unge, som har initiativlyst og skaberkraft, som gerne vil skabe deres egen aktivitet og i sidste ende det fællesskab, som udvikler sig. Alle unge, som har et frivilligt engagement, inviteres til et idélab, som er et samlingspunkt på tværs af kunst, den sociale sektor, kultur, sport osv. Nøgleordene er inspiration af hinanden på tværs, som de unge kan tage med tilbage til eget fællesskab, men der laves også forløb til udvikling af fælles initiativer. Som led heri oprettes et microgrants-forløb, hvor der uddeles mindre bevillinger til konkrete handlinger. Værdien ligger i, at mange samles på tværs, og derfor er det væsentligt, at der er bred opbakning fra de store organisationer. Elevråd er omdrejningspunktet for at skabe forbindelser mellem uddannelsesinstitutioner og det lokale foreningsliv. Den erfaring, som elevrådene besidder i forhold til frivilligt engagement, er fællesnævneren og en måde, hvorpå frivillighed og skolen som arena kobles sammen. Man klikker på en knap på foreningens online-platform, hvor man skriver direkte til bestyrelsen omkring en personlig udfordring, man oplever i forhold til ens medlemskab af foreningen. Bestyrelsen besvarer inden for en given tidsramme, enten med et svar eller med en aftale om et fysisk møde, hvor udfordringen håndteres. På den måde har foreningen mulighed for at opsnappe hurtigt og enkelt, når en ung kan være på vej ud af foreningen.